Jeg troede seriøst aldrig nogensinde, at den her dag skulle ske, men mine damer og herrer, I got it. I fucking got it. PlayStation 5'eren er i hus. Kæmpe stort skud til JK og Pindy, som er de to, der hjælper mig med at skaffe en længere historie. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Faktum er bare, jeg har den. Og I kan se på skærmen her. Det kører, det er smooth. Oh my god, det er så lækkert. Det har lagget så meget, når jeg spiller PlayStation 4. Jeg var træt af det. Og nu har jeg fået 5'eren. Og nu er det bare good times. Oh my days. Jeg glæder mig så fandme meget til det her. Og som I nok også lagt mærke til, er ikke fordi vi skal bruge lang tid på det, men der er en ny baggrund. Jeg har rykket lidt rundt. Jeg synes bare, det var en ændring, der var nødvendig. Så ja, vi skal heller ikke bruge så meget tid på det. Anyways, jeg vil bare lige nævne det for jer, der tænker, wow, Kraus, der er sket et eller andet der. Ja, der er sket en hel del. Så ja, der er mange ting, der er nyt i den her video her, og vi skal da bare hoppe ud i det med en banger. Og jeg vil gerne undskylde på forhånd for, at jeg er lidt meget passende, at jeg skal hoste lige, når jeg siger det. Jeg er syg. Pisse. Men det skal ikke stoppe mig fra at lave video. Det skal ikke stoppe os for at lave en fucking banger draft. Okay, let's be real, det kommer nok ikke til at blive særlig godt. Men vi gør det alligevel lidt forsøg. Så ja, mine damer og herrer, jeg har lagt lidt feedback points ind igen. Jeg elsker, at jeg sidder og disser feedback points, så laver jeg to videoer i streg, hvor jeg bruger feedback points. Ja, men det er hos en eber, jeg har købt en skud til dem. Længe ned i beskrivelsen. Hey. Ja, det her det er mere, fordi så kan jeg faktisk bruge de her points på big draft. Så det er det, vi skal gøre i dag. Lad os bare gøre det. Der er ikke rigtig nogen sådan challenge. Det er bare for at prøve PlayStation 5'eren af. Jeg har spillet et par kampe, that's it. Det her det er den første draft, jeg skal bygge på PlayStation 5. Det er lige for den første draft, jeg overhovedet skal bygge i hele FIFA 22, fordi jeg ikke spillet så meget draft. Det ændrer vi på. Lad os bare komme i gang. 4-3-3 offensiv, den er så oplagt at gå med her. Og oh my god, som vores angriber. Åh, vi får Ronaldo. Nej, vi er jo nødt til at tage ham. Det er sådan, fordi Joe Cole er altså også bare vildt ude på den højre kant. Vi er jo nødt til at gå med Ronaldo. Er vi enige? Vi går med Ronaldo. Sikke dog en start. Hold nu kæft. Venstre ving får vi. Åh! Nej! Nej! Vi kan vælge mellem Thierry Henry og Neymar. Skud til Jadkos klip her den anden dag, hvor han skulle vitterligt have det samme valg. Oh my god, hvad går vi overhovedet med her? Jeg løber ikke sjov, jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal gå med. Jeg tror, jeg vælger at gå med Thierry Henry på grund af linksene, og også fordi det er bare det her med at få et icon ind på holdet. Jeg har aldrig prøvet Thierry Henrys kort før, så altså prøv at høre. Vi går med Thierry Henry. Ja, yes, nej. Og der er sikkert mange, der tænker, ah, Kraus, du skulle gå med Neymar. Shut the fuck up. Og jeg måske ret, det er sådan set ligegyldigt. Vi går altså med Thierry Henry, og så, ja, så kommer vi sgu lidt ned på jorden igen. Vi går med Ferland Torres her. Okay, men stadigvæk decent. Altså, det er sgu noget af et angreb, det der. Og vi kan lige så godt fortsætte med Premier League linksene. Lad os tage Martin Ødegaard. Okay, ikke så dumt. Center midt har vi her. Og vi får Paul Pogba. Holy shit. Okay. Oh my god, hvis vi havde taget Neymar, så vi har sådan, ja præcis, så vi har haft 3 femstjernede skillers allerede. Vent, og har Ødegaard ikke også femstjernede? Wait. Ja, fuck det her valg, det var godt nok dumt. Vi er dårlige, vi tager Hughes. Er vi ikke enige om? Oh my god, hvis vi havde taget Neymar, så havde 4 ud af vores første 5 spillere har været femstjernede. Det er faktisk crazy. Men okay, stadigvæk indtil videre. Fuld kemi på det her hold her. Vanvittig god start, og det går lidt nedad nu, men altså James Justin er jo ikke helt dårlig. Okay, centerbacks, let's go. Hvad har vi? Okay, det bliver ved med at gå dårligt. Vi tager Louis Dunk. Det er stadigvæk linksene. Vi har stadigvæk kemien. Jesus Christ. Okay, EA, fint nok. Altså, I gav os lige en god start, og nu er de bare sådan, nah, Kraus, du skal ikke have mere godt. Okay, fint nok. Vi tager Ben Mi. Prøv at miste pace, men hold nu kæft. Øj, nu kører vi højre bakken. Oh my fucking god. Den der Hakimi havde altså været vild. Også hvis vi havde taget Neymar, så kunne vi smide ham ud på venstrebakken. Men jeg går selvfølgelig ved Trent her, som også er et fantastisk valg. Altså det var ellers lige ved at kunne lave joken med, at vores angreb, det er fænomenalt. Vores midtbane er sådan, okay. Og så har du forsvaret, det er virkelig, virkelig dårligt. Du har så lige Trent, der lige hiver det op her til sidst. Så det er fint nok. Og til sidst på målmandsposten. Ja. Yeah. Well, vi har fuld kemi. Okay, nu skal vi bare lade bænken. Let's go. Come on, EA. Ved du hvad, Mendy er faktisk decent, han kan vi smide ind her. Det er ikke så dumt igen. Okay, videre, forsvar, vi kunne godt bruge noget bedre, som for eksempel Joe Gomez. Ja tak, det er insane. I stedet for Louis Dunk, come on, det er lige præcis sådan noget, jeg kan lide at se. Og vi, ved du hvad, Kutsuma, vi går med det. Det er en upgrade over Benmi, det er en upgrade. Right? Det må det være. Vi tager ham, og på den næste får vi, den Leon Bailey er altså ikke helt dum. Den er ikke helt dum. Er det ikke bare ham, vi går med? Er han overhovedet bedre end Ferran Torres?
Han har mere pace, og det kan jeg bare godt lide på kanterne. Så ved du hvad, vi tager ham. Vi fortsætter stadigvæk fuld kemi. Altså, det i sig selv synes jeg er imponerende. Og det her, der er ikke rigtig det store at komme efter. Vi tager bare den højst rated. Hopper videre til den næste, hvor vi får... Oh my god, vi får Lionel Messi. Overvej, hvis jeg havde taget Neymar, og så... Hvis jeg havde taget Neymar, jeg siger dig, Mbappé han kommer op lige om lidt, og så havde det været det sygeste angreb nogensinde, men selvfølgelig tager vi Messi der. Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Og vi får det. Vi får muligheden for at tage Neymar igen. Vi får... Ved du hvad? Først og fremmest, fordi der ikke er bedre muligheder anyways, men også bare, ved du hvad, vi tager ham den her gang. Hold nu kæft, det angreb! Vi har legit Henry, Messi, Neymar og Ronaldo. Hvis vi får Mbappé, nej, det vil være sindssygt. Det kan jo det bliver lidt bedre end det her, men okay, vi Upamecano er ikke helt dumt, men vi kan ikke rigtig få ham ind anyways, men nu tager vi ham bare. Okay, den næste spiller går lidt ned her, men okay. Tre forsøg til at få Mbappé. Det er den forkerte angriber. Det er den forkerte PSG angriber vi får der. Goddammit. Vi går bare med Grealish på grund af ratingen. Og to forsøg nu. Come on, det skal være nu. Igen får vi en... Cancelo. Det var faktisk virkelig, virkelig godt. Altså, Di Maria også. Igen, det er den forkerte PSG angriber. Men Cancelo er faktisk vanvittig god for ind. Hold nu kæft, det hold det er. Oh my god, der er faktisk pres på, faktisk jeg klarer mig godt lige pludselig. Vi kunne godt lige bruge en sidste god midtbanespiller måske. Oh my god, så får vi det. Og vi får også... Nej, vi er nødt til at tage en Dini. Vi er nødt til at tage en Dini her, i stedet for Hughes. Er det ikke det, vi gør? Solskjaer hjælper os ikke rigtigt. Og det er sådan lidt Loris, men de er det okay. Godt nok kort i sig selv. Men en Dini på den defensive midtbane er en kæmpe upgrade over Will Hughes. Hvis det er ham. Det er Will Hughes. Prøv lige overvej et draft, der er. Hold nu kæft. Det er faktisk... Ret vanvittigt. Og så kan vi jo altid i starten af kampen bare skifte Upamecano i stedet for Zuma. Og vi kan lave et eller andet med Messi og Neymar. Oh my god, det her det er et fuldstændig latterligt godt draft. Lad os tage en træner. Det er sådan set lidt ligegyldigt, hvem vi tager. Men lad os da bare gå med... lad os gå med ham her, fordi han er skaldet, og det minder mig om Opinji. Og jeg kan godt lide Opinji. Så ja, altså I'm sorry to say, det her det er insane. 186 rated, og prøv lige. Selvfølgelig, okay, coach Mike det bedste, Ødegaard og så videre. Men altså, jeg tænker det vi gør, da vi går i gang med kampen, så sætter vi Upamecano i stedet for Kutsuma. Vi sætter Neymar og Messi ind. Gå ud for, at vi sætter Messi ind på offensive midt i stedet for Ødegaard, og så kører vi nok med Neymar ud på højre kant i stedet for Leon Bailey. Altså, det er jo crazy godt, det her draft. Og jeg glæder mig til at ryge ud. Jeg glæder mig så meget til at ryge ud i første runde. Det vil simpelthen være så ynkeligt. Men ja, lad os nu bare se, hvordan det går. Og det første hold, vi møder, ser således ud. Okay, også et godt hold. Han har... Wow, det var der i sådan 5 sekunder. Det var der engang i 5 sekunder. Okay, går det så stærkt? Jeg kunne sådan lidt ikke nå at se hans hold. Ja. Okay. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg var imod. Jeg så, hvor det var Messi og Ronaldo. Eller undskyld, Messi og Neymar. Så han har også et relativt godt draft. Godt spillet. Pogba. Hvem har vi der? Leon Bailey. Afslutningen. Og, den tager han faktisk i første omgang. Reposten, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Men vi skulle have scoret der. Godt lavet Ronaldo. Afslutningen der. Og igen, en god redning. Jeg ved ikke, om det er, han har på mål. Men han tager i hvert fald de skud, han skal. Godt lavet Ronaldo. Lægger den af til Messi. Og så gør det. Var det Messi? Var det overhovedet Messi? Det var Messi! Let's go! Gør det til 1-0! Ja tak! Det er godt spillet. Det er første gang, han er nede i mit felt. Men de... Hvad? Hvorfor kunne jeg ikke lov til at klæde den i en omgang? Hold da kæft. Det var legit første gang, han var sådan op på min banehandling næsten. Og det er lige ved, han scorer på det. Godt spillet. Neymar her. Skal bare køre direkte mod kassen. Afslutter. Og igen! Jeg ved, er det Arriola, han har sådan noget på kassen? I hvert fald, han tager fandme alt. Godt spillet! Der skal... Hvordan formår han at hætte så meget over Henri der? Det aner jeg ikke.
Ej, han må ikke komme forbi. Du, ej, nej, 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 han må ikke komme forbi så let, mand. Vanvittigt blokeret det, eller så har jeg skudt et mål. Tipper den lige der. Messi, afslutning med højreskøjten. Ja da, Messi, to basser. Det er faktisk begge to med højrebenet da. Jeg ved ikke, hvorfor han afslutter med højrebenet der. Selvfølgelig, den går ind, så det er okay, men... Altså, ja, den lå også til venstrebenet, men fair nok. Oi. Ronaldo, højreskøjten. Og at posten er super heldig. Men det skal vi altså også med. Det er fuldt fortjent, vi kommer foran 3-0 her. Vi har siddet på hele kampen. Godt spillet det her. Cancelo, han tager simpelthen bare lige hele løbet. Hvem har vi med indenover? Kommer der bagerst. Neymar Junior. Og så skal det være 4-0. Og det bliver det også. Ja tak. Og med det, så er der for dig af. 4-0 vinder vi altså her. Sten sikker sejr. Og selv efter jeg scorer til 4-0, der er altså masser af chancer, hvor jeg kunne have afgjort det. Men, eller afgjort det, siger jeg, som det kan man afgøre. Altså jeg kunne have scoret flere mål, men vi tager stille roligt på det. Ingen grund til at gøre det værre for min modstander, end det var. Så 4-0. Ja, det kan noget. Hvad har vi? To basser, Neymar. To er Messi. Ronaldo med to oplæg, Cancelo med et enkelt. Det var ikke så ringe igen. Hvad så, velkommen tilbage. Vi skal hurtigt lave en speed round på det næste hold, vi møder. Det ser sådan her ud, så rigtig godt ud. Let's go, baby. Vi er klar til kamp. Kom nu, mand. Ja, jeg prøver at vise holdet hurtigt, fordi der går sådan legit et sekund, så vi er inde i kampen. Så ja. Har det godt spillet? Åh, det er godt lavet. Fuck. Han scorer her. Han skulle have scoret i hvert fald. Puh, jeg lærer ham. Kom alt for nemt igennem. Har det smukt spillet det her? Pogba? Nej, jeg tror han går ud med målmanden. Åh, oh, fair play. Det er godt lavet af ham. Han går ud med keeperen lige sådan kort. Jeg tror jeg kan chip ham. Og så ja, så griber han i stedet for. Nu kan han så køre et kontra ned mod mit mål. Okay, sindssygt godt blokeret. Kom så. Ndidi er alle. Oj, hold da kæft. En afslutning han får fyret afsted. Ndidi, mine damer og herrer. Ja, ja, han kan også godt. Ej, hvorfor? Det er ikke så godt det her. Det er ikke så godt. Oh my god, en fodparade af Mendy. Det burde faktisk ikke være lovligt, han tog den der, men det gør han lige. Åh gud, det er godt spillet. Mendy! Mendy! Holy shit! Han hørte lige at tale godt om ham, og så tænkte han lige bagefter, jeg vil også lige vise dig, at jeg nogle gange kan være inkompetent as fuck. Ejo, hvordan har han så meget plads? Det var legit en aflevering. Lol. Og det går spillet. Det pisser mig i det der mål der, fordi det er godt spillet af ham, men legit er det en eller trick han sådan igennem. Jeg forstår ikke hvordan det er muligt. Pogba her vender rundt. Oh my god, hvordan tager hans keeper den der, mand? Hvordan skulle han der? Det burde heller ikke være muligt. Ui, den skal der prøves. Et mål, det havde været den ellers. Ui, kan vi lige nå en sidste? Come on, dommer. Giv os lige den sidste med. Well, dommeren vil gerne, men vores modstander vil ikke. Vi taber 2-0 her, desværre. Og jeg må bare erkende, at for stor en mundfuld. Vi havde nogle få chancer, men vi har aldrig nogen... Jeg kan ikke engang huske, at vi havde 100% chance faktisk. Og så min modstander scorer 2 sådan lidt mål, bare sådan lidt... så kunne han have haft dem, men da han får mål til 2-0, så kører der den faktisk bare sådan stille og roligt hjem. Så ja, lidt nederen. Det der var meget frustrerende at spille med ham, det var, at han læste rigtig meget af mit spil rigtig, rigtig godt. Så jeg kunne aldrig komme sådan til de her clear-cut chancer, fordi... Det var som om, at han havde sådan 2 ekstra mand på banen eller sådan noget, og det er selvfølgelig bare en cadeau til ham. Så ja, fair play, ikke så meget at gøre ved det. 2-0 taber vi her. Men noget, der skal ikke var fedt ved det her draft, det var faktisk bare... den første kamp var sjov at spille. Anden kamp knap så sjov, fordi... jeg fik ikke rigtig lov til at spille, fordi jeg blev bare lukket ned hver gang. Så ja, det er lidt sådan, som det bare er en gang imellem. Vi fik i hvert fald 3 pakker. Lad os bare lige hurtigt få dem åbnet. Først og fremmest 5K-pakken her. Man ved jo aldrig, hvad der ligger og gemmer sig i guldpakken. Måske der er et eller andet spændende, eller absolut ingenting. Det kan også være sådan. Okay, men hvad så med den næste 5K-pakke? Okay, heller ikke noget godt der. Fair play. Og til sidst så har vi Jumbo-guldpakken her. Det er...
den her, der kunne sagtens lægge sig, ligge og gemme sig et eller andet. Nej, heller ikke noget godt her. Heller ikke noget godt her, okay. Oh well, anyways, boys and girls, det her det var faktisk utroligt sjovt. Vi er altså on the fucking grind af PlayStation 5 nu. Kom nu. Jeg håber, det kan give lidt sådan motivation til at begynde at lave lidt mere content. Selvfølgelig, det er klart, det er altid federe, når man får en ny kontrol og så videre. Der sker noget spændende, der sker noget nyt. Så ja, forhåbentlig er det her bare starten. Men i hvert fald for nu, så er der ikke andet content i den her video her, mine damer og herrer. Så ja, andet altså heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid tusind mange gange tak, fordi er I som er alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I som er. Og vi ses!